Så begiver vi os ud på den svære rute her. Det var ikke helt den, vi havde planlagt at tage. Jeg tror, vi har taget en, der lige er level sværere. Du kan se, det går bare lige op. Helt vejen derop. Altså vildt bare lige op. Yes. Mange steder her kan du ikke være i tæt. Ja. Ja, her, men det er alligevel ikke på. Det er sgu lige så farlig tur, det her. Det er lige så farligt her, som det er lige dernede. Det har været det sidste stykke tid. Husk at tjekke om stenen sidder fast. Hvem du griber fat i. Hvor mange af dem der er løse. Jeg mener, det er en decideret klatrerude. Ja, det tror jeg ikke på. Ja. Jeg håber, vi lige får lov at lave en overhaling der. Fuck, det er dumt. Vi skal derop til. Jeg tror, det er bedre at gå her. Der er fucking langt ned til begge sider jo. Det er fucking fedt. Fuck. Hvad? Prøv at se dem med en sikkerhedsudstyr ud af videoen. Ja. Så ligner det det mest hardcore. Nu er sådan et gammelt hegn her. Ev. Ja. Thank you. Wow.
Ja. Fuck. Se det her igen. Hvorfor er der ikke noget sikkerhed her? Ikke engang en stang i, som man kan holde fast i. Det er ren klatring. I het land. Groetjes maat. Zeker dat je gepakt boven op de berg. Goeie naam, bro. Jeg tror, det er den bedste cola, jeg har fået det her. Galt, den er god. Og den er bare slæbt med hele vejen hjem fra Danmark. Ej, hvor er den god.